talk to my Kay Hørmej. Ja, det kan jeg desværre godt. Skibby, hvad hedder den gruppe, der er på scenen nu? Hvad turer du for? Jeg turer ikke. Hvem er på scenen? Jeg spurgte dig, hvem der spillede. Hvad skal den der lyd betyde, Skibby? Betyder hvem? Det var det, jeg spurgte dig om. Hvem er på scenen? Ja, det er jo det, jeg siger. Sagde du hvem? Ja, jeg gjorde. Hvem er de så? Hvem? Ja, gruppen. Hvem? Dem nede på scenen. Hvem? Den gruppe, der er på scenen nu. Hvem? Hey, du skal ikke være fræk, Skibby. Ja, jeg altså heller ikke. Du bad mig selv om at oversætte navnet. Og det er? Hvem? Ja, gruppen. Hvem? Dem nede på scenen. Hvem? Det er jo det, jeg spørger dig om. Jamen, jeg svarer altså også på det. Vent, Skibby. Vi starter forfra. Er der et band på scenen? Ja. Og har det band et navn? Ja. Kender du navnet på det band? Ja. Jamen, så sig mig dog, hvad bandet hedder. Hvem? Det band på scenen. Hvem? Dem nede på scenen. Hvem? Det band, der er på scenen nu. Hvem? Det er jo det, jeg gerne vil vide. Jeg har lige sagt det. Hvem er på scenen? Ja. Hvem? Ja. Nå, så bandet på scenen hedder Ja. Nej, Tanja Slappi. Det er der altså slet ikke nogen, der hedder. Hvem spiller så nu? Ja. Jamen, hvem? Ja. Det var jo det, jeg sagde, jeg er på scenen. Nej, jeg findes ikke. Hvem er på scenen? Jamen, det er jo det, jeg spørger om. Hey, slap af. Vent, vi prøver en gang til. Kan du se de fire nede på scenen? Nej, jeg kan ikke se de fire. De fire er en helt anden gruppe. På scenen? Kan du se de fire der? Nej, jeg kan ej. Så smid dog de John Lennon-briller og kig. Se, de fire der. Nej, det er ikke de fire. De fire skal først spille senere. Hvem er på scenen? Sig mig det. Hvem? Hvad hedder det band, der er på scenen? Hvem? Sig mig, hvad de hedder. Hvem? Dem nede på scenen. Hvem? De fire. Nej, de fire skal først spille senere. Hvem er på scenen lige nu? Det er det, jeg gerne vil vide.